Hej unger. Så er det snart weekend, og i dag der er Bjørn afkrydser, og Steffen, Rikke og Mads de er ude. Jolanta hun laver ler i træværkstedet, og i Krea-værkstedet der er Sandra laver rørpaler. Blok B det er Mats og Maria, og blok F det er Nikolaj og Birgit. Og i tumlesalen der har vi Peter, og i hallen har vi Torben. Og Joe han er sådan lidt over det hele. Og så er vi til ugens spørgsmål, som jo var, at når nu at man fyrer raketter af nytårsaften i New Zealand, hvad spiser man så i Danmark? Om man spiser morgenmad, frokost eller aftensmad. Og faktisk er det sådan, at nu klokken 2, når I har fri fra skole, så er det faktisk midnat, altså klokken er 24 i New Zealand. Så, hvad spiser man nu klokken 2? Der spiser man frokost. Og der var ikke nogen, der har svaret rigtigt, så der er ingen præmie. Kun til mig. Fordi jeg stillede sådan et spørgsmål, jeg ikke kunne svare på. Men følg med i næste uge til ugens spørgsmål. Ciao!